Jeg hedder Janni. Jeg er uddannelseskonsulent og søger en stilling primært i Storkøbenhavn, hvor min erhvervserfaring og mine kompetencer kan komme i spil. Du er meget velkommen til at se min LinkedIn-profil igennem og kontakte mig, hvis du har brug for en ligesom mig. Jeg glæder mig til at høre fra dig. Tak. Hej.